Er det i gang? Ja, den er i gang. Tikker den? Filmen er skæmt. Du må på filmen, du. Ja, det var meget Hvor er I lagt på? Fyldt med dejlig mudder. Kom så. Gamle drenge. Så kører bussen igen. Så råber vi bare klar til hinanden, ikke op? Ja, alle skal lige ind. Alle skal lige ind en gang. Motherfucker. Filmer den ikke ordentligt nu, eller opad? Hvis jeg står sådan her. Ja, nu bliver det din række. Gør nok, fordi den skal jo gang kigge frem. Der hopper lige imellem her. Lækker mudder! Er du klar, Mads? Jeg er lavet på en 4,5 vil jeg kalde den. 4,5 KD. Vi skal bare stoppe, skal vi? Jeg er 0-0. Ikke så godt. Er du ikke død endnu? Jeg er ikke død. Det er jo fantastisk. Jeg står her nu. Begynder du? Ja, men det er også det. Jeg tager muren. Hallo, dreng. Jeg tonser han til hjørnet, så slukker jeg af ned på skoven af. Bare at der ikke kommer nogen herovre bagfra og ind i bygningen. Så sørger jeg for, at der lukker af. Er I klar? Du skal være sikker på, at der kommer op af. Hallo? Kakker ham lige i hovedet. Er I klar? Tykke, kom nu! Okay, Mads, så du skal bare snakke med mig. Hvis du ser nogen, bare råb hele tiden. Drenge. Jeg holder den bæret. Prøv at se, jeg får det overblik. Så, ja, men du skal bare holde dig i live, og så bare sige, om de kommer ind i bygningen. Så lukker jeg af ned på skoven, og så kommer I bare hurtigt rundt. Er I klar? Så nu! Herovre! Opad! Hernede! Der er ikke mere! Opad! Mads, er du der? Mads! Jeg tror Mads er nede. Jeg fik 3, tror jeg. Og du holdt dig lige igen, Mads? Fuck nice, man.